Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Nå, Tina, så står vi nu i din butik her. Hvad har vi i dag? 4. november. Og der er fuld gang i julepynten her. Hvad er det, du har lavet i år? Jamen, jeg har lavet englene, som jeg plejer at lave. Og så har jeg krammerhuse og trommer og små julekurve. Og der er sådan 4 forskellige ting, men mange forskellige varianter af hver. Så udvalget er ikke så stort, men farvemæssigt er der meget forskel på julepynten. Ja. Og du har fortalt mig, at du startede for mange måneder siden, fordi de jo håndlavede alt sammen. Startede i april måned. Der gik jeg i gang med forberedelserne, med blandt andet at finde ud af, hvad farver det skulle være, og finde materialerne til det. Det startede jeg faktisk allerede på sidste jul, men sådan for godt startede jeg på det i april måned. Så det har været længe undervejs. Og du har lavet hvor mange engle? 280 i år. Og det er ikke helt lige så mange som sidste år. Der nåede vi 400. Og der, jeg siger vi, fordi der havde jeg lidt assistance på. I år har jeg været alene, så der er ikke lavet helt så mange. Men 280, det er også en portion. Ja, så. Og så kan jeg se, at det jo ikke er alle engle, der er ens. Nej, de er alle sammen forskellige. Der er ikke nogen af dem, der er ens. Og der findes 8 forskellige farvenuancer, altså hvor er kjolerne er forskellige. Pynten er selvfølgelig forskellig på dem alle sammen, men der er grønne, grå, sorte, hvide, guld og lyserøde og buttofarvet. Og så er der lidt forskellige varianter af de grønne. Dem kan der godt være forskellige farver af. Så de er alle sammen forskellige. Du har jo været så lidt sent, at fortælle mig, at der var en kunde, der bestilte 25, og det ville du ikke, den ordre ville du ikke tage. Nej, altså sådan forretningsmæssigt synspunkt, så burde man jo have sagt ja. Men når jeg ikke har lavet mere end 280, og jeg ved af erfaring, at det er måske 3 uger, at jeg har dem, så er de solgt. Så er 25, det er rigtig mange at sælge på én gang. Og for at være venlig over for alle de andre kunder, så skal det også være til dem, der kommer og bare vil have en enkelt, så kan det ikke nytte noget folk, de sådan hamstrer. Så jeg sagde nej, så restriktionen var lidt 8 stykker af gangen. Så sagde hun sådan lidt kæk, og så måtte hun jo komme igen flere gange. Det må hun jo gøre. Men, ja, det er jo ligesom at være i supermarkedet, så man er nødt til at møde op flere efter nummer 10, så koster den dobbelt op, ikke? Ja. Men er det sådan et noget samlerobjekt, tror du? Ja, det er det. Altså, jeg startede på at lave dem for 10 år siden. Og der lavede jeg 10 det første år, og de var væk i løbet af 2 dage. Og så har jeg forøget antallet, og jeg kan se, hver år så kommer folk og køber en ny. Og der står også årstal på dem og autograf på dem. Så folk er ligesom begyndt sådan. Der var en, der spurgte mig, om jeg manglede en for 2017, om jeg havde en ekstra på lager. Det har jeg ikke, fordi jeg er solgt, men det er sådan en samlet ting, at folk kommer hver år og køber en ny engel, eller forærer den væk til en anden, som så kommer året efter og køber en til dem selv. Så temaet er simpelthen engle? Ja, det vil jeg sige på julepynten. De andre ting, jeg har i julepynten, er krammerhusene og julekurvene og de små trommer. Det er sådan ekstra ting, men det er helt klart englene, som folk de samler på. Og hvordan kommer du så frem til, at det skal se sådan ud, som de nu for eksempel er kommet til at se ud i år? Jamen, jeg spørger jo faktisk kunderne hver år, om der er en bestemt farve, som de godt kunne tænke sig. Så spørger jeg dem, men det er ikke sikkert, at jeg laver dem. Men hvis jeg bliver inspireret, så kunne jeg godt finde på at. Altså, de lyserøde i år, det er fordi, at der er nogen, der spurgte efter det sidste år. Og hvordan jeg finder frem til, altså det er tit, hvis jeg er ude i naturen, eller jeg er på en messe, eller en udstilling, eller en kunstudstilling, og jeg ser noget med en farve eller et mønster, så prøver jeg, om jeg kan finde nogle materialer, der kan ligesom, bruges til det.
Men du sidder jo og sætter fine små bling-ting på, faktisk, ikke? Ja. Og det må jo være efterhånden, som du sådan sidder og kigger på, hvad du har, ja. Du sætter på, ikke? Ja. Altså meget af det, der er på, det er faktisk en del af de smykker, jeg normalt laver. Der bruger jeg perlerne til, og jeg kan godt finde på at bruge nogle af de samme materialer, som jeg bruger til smykkerne. Og det gør jo også, at det ligesom hænger sammen med det, jeg ellers laver resten af året. Så materialerne går igen fra mine smykkekollektioner. Hvis jeg nu næste år kommer og siger til dig, at jeg synes, det skal være rødt, hvad siger du så? Ja, så skal du sige det til mig i år, fordi ellers så bliver det først næste år igen jo, hvis du kommer næste år og siger det. Jamen, jeg tænker mere på farven. Vil du acceptere det? Ja, måske. Det kommer lidt an på, om det passer ind i det andet, jeg har lavet. Nu har jeg lavet nogle bordeauxfarvet i år, og det var faktisk også et ønske fra et par år tilbage. Ikke? Mm. Men hvis ikke jeg kan skaffe nogle materialer, jeg synes, der er pæne nok til det formål, så kommer der ikke nogen røde. Jeg tænker sådan mere, at rødt, det er jo det, de fleste kører i, ikke? Og du vil jo gerne skille dig ud. Jo. Så ja, det var faktisk derfor, jeg stillede spørgsmålet. Det var, rødt, er det for traditionelt? Nej, ikke nødvendigvis. Men jeg har faktisk prøvet for 5 år siden at lave en kollektion med røde engle. Og så er det ikke en eneste. Der var ikke nogen, der ville have dem. Og jeg spurgte inden da, om folk var interesserede, og det var de. Men da jeg så havde lavet dem, var der ikke nogen, der købte. Så ja. Altså, måske kan man lave en særbestilling. Nå, men nu har vi jo så talt julepynt, Tina. Men der skete jo også noget for dig her i juni måned. Mm. Hvad var det? Jeg vandt prisen som månedens butik her på Frederiksberg. Så det var helt fantastisk og meget overraskende. Og jeg fik overrakt et meget fint diplom, som jeg har her. Og de kom også med fine blomster og, ja, og fotograferet, og det kom i Frederiksbergbladet, og de var også fra Danske Bank, så de var her alle sammen. Det er det. Ja. Det er jo Danske Bank, der laver det sammen med Frederiksbergbladet. Ja. Og hvert måned, så bliver der udpeget en ny månedsbutik. Ja. Og hvad er det så, der sker bagefter? Ja, så er der jo så bliver man jo nomineret til årets butik. Det glæder jeg mig rigtig meget til at se, om butikken kunne vinde årets butik. Når jeg nu selv har været inde for at se på dine fine ting, så er der en ting, der slår mig, og det er, at du giver dig rigtig god tid til hver enkelt kunde. Uanset om forretningen er fyldt med kunder, så er det den kunde, der står foran dig, der får al din tid og opmærksomhed. Er det noget, der ligger dybt i dig? Ja. Altså det, ja, og jeg kan ikke lade være. Nogle gange, så kan jeg godt mærke, at jeg tænker, at nu bør jeg ligesom gå videre, fordi hvis der er mange mennesker, så er det vigtigt, at man ikke sådan er alt for lang tid om det, så tålmodigheden måske løber lidt af med de andre kunder. Men jeg prøver at gøre mit bedste med hver eneste, der kommer ind. Og jeg synes i dag, der er der så mange mennesker, der ikke bliver set og hørt. Og det betyder rigtig meget for mig, at folk føler sig set, når de kommer. I julesæsonen, der er jeg nødt til sådan at være lidt mere. Nu går vi altså videre, ikke? Nu er der nogen andre, der skal have noget hjælp. Men jeg den prøver. Holder ikke helt, tror jeg. Fordi jeg har jo stået og overværet dine ekspeditioner. Og du er så omsorgsfuld med din indpakning, så man næsten ikke nænder at pakke op igen. Men det er jo en del af butikken, og det er jo en del af mig. Så det kan jeg ikke helt lave om på, tror jeg. Så. Jeg ved, du engang har fået en opsang af din revisor, fordi du bruger for mange penge på dit indpakning, og det vil du ikke gå på kompromis med. Nej. Er det stadigvæk sådan? Ja, det er stadig sådan.
Det får han ikke noget ud af at sige. Altså, så længe at det går godt, og jeg synes, at tingene er, som de skal være, så bliver det ved med at være sådan. Så jeg ved, der er mange, der sætter pris på det. Ja. Men jeg ved også, der er mange, der sætter pris på din butik, fordi den pynter jo helt fantastisk op her omegnen, fordi vi har nogle andre butikker, der ikke ser så pæne ud her, hvor du bor. Men din butik, den lyser helt fantastisk op. Tak. Så vi kan kun sige tusind tak for det. Ja, jeg siger også tak for, at jeg må være her.